Hej, så er vi i dag 3, og det her er selveste scenen. Er det ikke bare smuk? Jeg sidder simpelthen og ryster over, for er det flot. Så er vi færdige med pressemødet for i dag, og jeg har lige mødt køberen og holdt fast, hvor var det godt gået af ham. Han var mega sød og fantastisk. Jeg havde en gave med til ham, og jeg blev rigtig glad. Så har vi lige set Schweiz's prøve, og det gik super godt, synes jeg. Og det var så flot og fantastisk. It's my time to shine. It's my time, it's my time to shine. Var det ikke godt sådan? Hej hej.